Her er Jon. Jon står i parken. Parken er grim, synes Jon. Her er Ulrik. Ulrik er vampyr. Ulrik. Jon. Ulrik har Jon i parken. Her er pigerne. De er piger. Piger kan godt lide vampyrer. Pigerne kan godt lide vampyrer. Ulrik er vampyr. Pigerne kan lide Ulrik. Jon kan ikke lide Ulrik, for Jon vil have, at pigerne skal kunne lide ham. Men pigerne kan lide Ulrik. Jon vil dø. Han står ved skrænten i parken. Her kan han dø. Ulrik står med pigerne i parken. Jon er væk. Hvor er Jon? Jon ligger på betongulvet og bløder. Jon har fået blod på den fine hvide skjorte. Nu kommer Ulrik forbi. Ulrik er vampyr. En vampyr kan lide blod. Ulrik har også blodet på skjorten. Lol.